Ja, den her podcast den handler også om evolution. Og her har vi Darwin versus Lamarck. Lamarck var en evolutionist, som levede lidt samtidig med Darwin, men før Darwin, og kom med en evolutionsteori, som på mange måder lignede Darwins. Men der er en forskel, og den forskel kan ses i de to forklaringer på, hvordan giraffen fik sin lange hals. Lad os først starte med Lamarcks. Han mener, at der var en korthalset forfader. Ved at bruge kroppen og strække hals, så vil den få længere og længere hals, fordi den kunne nå træerne heroppe. Så efterhånden, som den fik lang hals, så vil dens afkom få lidt længere hals, altså det man siger tilegnede egenskaber nedarves. Et eksempel, det var smeden. Smeden havde store overarme. Smedens søn havde også store overarme. Og de store overarme, det kunne jo være, at det var smeden, fordi han stod og slog på hestesko hele dagen. Det man ikke lige havde tænkt på, det var, at smedens søn blev normalt smed på det her tidspunkt, så det måske egentlig er en del af forklaringen. Den her teori tager man afstand fra i dag. Det gjorde Darwin i øvrigt ikke. Han overtog den faktisk, men det er sådan en anden snak. Men ved at strække hals, så skulle han så få længere og længere hals til den hals, vi har i dag. Ved at bruge egenskaber. Naturligt nok så kendte man ikke til gener på det her tidspunkt. Det gjorde Darwin i øvrigt heller ikke. Man vidste ikke, det var noget, der hed gener, så det var altså brugen af lemmerne, der udviklede dem fra generation til generation. Darwins teori, eller skal vi sige den moderne evolutionsteori, der har vi en flok giraffer. Blandt de giraffer, der er en variation. Der er nogen, der er lidt længere hals end andre har, og dem med den længste hals vil blive udvalgt af naturlig selektion. De har en længere hals, de kan nå bladene og overleve og få et føl, som også har de lange gener for lang hals. Det kan være, at dens føl, blandt den er der en, der har en lidt længere hals. Den giver så, den får så lov til at overleve ved naturlig selektion, og dem med de korte halse, de dør. Så næste generation, en der er lidt højere, den vil overleve, den har en højere fitness, siger man. Den vil give generne videre. Og så har man trin efter trin efter trin. Som Darwin sagde, så er det små gradvise trin, eller gradvis udvikling over mange millioner år. Ligesom man siger i dag. Men det er altså forskellen. Men det vigtige her, det er, at der er ingen styrende proces. Det er tilfældig variation, der sker her. Hvorimod her er det en indre stræben, og det er en brug af lemmerne, der gør det.